Den første, hun spiller, det er en koncert af Markus Zahnhausen, Rekordare. Og hun har selv i et interview sagt, at hun er meget betaget af Zahnhausens musik, og hun kan mærke, at så snart musikken går i gang, så kommer hun ind i den stemning, som er i musikken. Hun vil ønske, at der var flere, der kendte hans værker. Han skriver meget for blokfløjte. Også for andet har han skrevet blandt andet for et stort blokfløjteorkester. Og han er virkelig en komponist, som skriver godt for fløjten. Det er også noget, Michala Petri lægger mærke til, fordi han selv er blokfløjtenist. Og nu kommer hun her på scenen med dit øjeblik. Eller først så skal orkestret stemme. Og så er det igen P2's Stine Rosengren, som vil guide os igennem anden del af koncerten. Og du kan se videostreamingen fra koncerthuset.dk's hjemmeside, hvis du altså ser med her torsdag aften, hvor koncerten bliver sendt direkte. Og så bliver den genudsendt søndag fra 12.15 i P2, hvis du først er kommet ind nu og vil høre også det, der er sket i første del af koncerten. Og så kommer den også i øvrigt til at ligge på P2-koncerten inde på nettet, så du kan høre den senere, når du vil. Ja, så vil jeg overlade ordet til Stine Rosengren. Velkommen tilbage til P2-prisen i Musikkens Hus. Nu gælder det årets P2-kunstner. Det er en pris, som går i år til en sand mester. Det er blokfløjtenisten Michala Petri, som forstår os at give os musikken i sin reneste form. Den er altid nærværende, den er ærlig, og den er intens. Vi skal nu høre Aalborg Symfoniorkester og Michala Petri uopføre en blokfløjtekoncert af den tyske komponist, som vi også har til stede med os her i salen i aften, nemlig Michael Zahnhausen. Markus Zahnhausen, vel at mærke. Markus Zahnhausen. Og stykket, det er tilegnet Michala Petri. Det er et koncertrequiem, der hedder Rekordare. Og vi skal på en rejse tilbage på sporet af en svunden tid. For det er musik, som er skrevet til minde om Markus Zahnhausens bedstefar, som han aldrig selv mødte. Men bedstefaren, han døde under 2. verdenskrig, faldt i krigen. Og det er altså musik, der er skrevet ud fra indtryk, som Zahnhausen har læst sig til i bedstefarens dagbøger. Byd rigtig hjertelig velkommen til aftens dirigent, Michala Grist, og selvfølgelig årets P2-kunstner, Michala Petri.
Thank you.
fantastisk uropførelse her af Markus Zahnhausens koncertrekviem Rekordar skrevet til Michala Petri. Og nu skal vi til noget ganske andet, for nu gælder det fra ny musik, så skal vi over til blokfløjtens, hvad skal man sige, den musik, som virkelig er skabt til blokfløjten, nemlig barokken. Og det er der, vi skal hen nu, og I kan godt fornemme, at der sker lidt omrokering her på scenen. Der skal byttes nogle fløjter ud, og det er en lidt mindre del af orkestret, der skal i gang nu, og vi har et cembalo på scenen også. Så det kalder jo næsten på Bach, og det er altså dobbeltkoncert for violin og blokfløjte. Så når vi er klar lige om lidt, og det er vi om ganske få minutter, så ved jeg, at vi får Michala Petri på scenen igen i denne smukke grønne kjole, hun er på i aften til de her flotte, flotte omgivelser. Og nu skal vi altså, som sagt, høre dobbeltkoncert af Bach for violin og blokfløjte. Og derfor er det en meget stor glæde at byde velkommen igen til vores dirigent i aften, Michael Agrest. Men også til alternerende koncertmester, violinist Veselin Demirev fra Aalborg Symfoniorkester. Selvfølgelig i selskab med årets P2-kunstner, Michala Petri. Værsgo.
fuldstændig lyrisk på violin i Bachs dobbeltkoncert for violin og blokfløjte. Hvor var det flot. Og Michala, hvis du vil komme over til mig, hvis jeg kan lokke dig herover, fordi du skal jo have andet end blomster. Og hvordan? Ja, det er da rigtigt. Det har vi lovet dig. Men vi skal jo lige have dig herover, fordi at nu er tiden nemlig inde til at overrække P2 Kunstnerprisen. Og derfor får jeg nu både dig, Michala, herover, men jeg får også... Nu skal du se, kom du herover til mig. Hvis du kan komme forbi og... Nej. Kom. Ja, det var godt. Tak skal du have. Se, nu er tiden inde til at overrække prisen, og der får vi nemlig min redaktionschef fra P2, Jakob Marstrand, på scenen til at sige et par bevingede ord til dig og til at overrække prisen. Jakob Marstrand, kom indenfor. Værsgo, Jakob. Altså, Michala, jeg må faktisk sige, at jeg er en lille smule starstruck over at stå her og skulle give dig en pris. Som jeg har prøvet det her før. Og det er jeg af tre årsager. For det første, fordi du er en rigtig vaskeægte verdensstjerne. Jeg tror, hvis man skal kigge på, hvem er den mest kendte blokfløjtenist i verden, så er det måske faktisk dig. Det vil du ikke selv anerkende? Jo, det vil du godt. Michala siger, at hun har haft mange år til at være i. Ja, det er også rigtigt. Det kommer jeg tilbage til. For det andet, så er du... Det, jeg opfatter som en vaskeægte musiker, altså en, som både afsøger alt det, der er inden for instrumentets repertoire i forvejen, men du udfordrer dig selv og har gjort det gennem hele karrieren, og har sørget for, at der er blevet fået adskillige værker til repertoireet for blokfløjte. Så det er jo også en stor bedrift. Og nu kommer det vildeste, synes jeg, det er, at du har været i branchen, ikke bare i branchen, men du har faktisk også været mere eller mindre på toppen i 50 år. Vi snakker før P2 overhovedet begyndte at uddele priser, mine damer og herrer. Og jeg er nødt til at sige det, før jeg blev født. Så jeg synes faktisk, det er virkelig, virkelig imponerende. Og vi har ikke kategorien, men hvis vi havde den, så skulle du have en Lifetime Achievement Award. Ja. Men når du nu ikke kan få det, så kan du få P2 Kunstnerprisen 2019. Det er godt. Der står her, juryens motivation. Michala Petri er en ener i dansk musikliv. I snart et halvt århundrede har hun med utrættelig energi udforsket blokfløjtens natur og stillet sig i spidsen for en udvikling af sit instruments repertoire, fra musik inspireret af oprindelig musik i det fjerne østen til helt ny klassisk musik. Og i kraft af en naturlig musikalitet, en overlegen virtuositet og et hjerteligt væsen, og det kan jeg skrive under på, har Michala Petri åbnet døren ind til musikken for et utal af mennesker. Yeah. Tusind gange tillykke med den pris. Michala, også et stort tillykke herfra. Det har været en sand fornøjelse at følge dig og høre dig i aften. Hvad betyder det for dig at få den her pris sådan lidt kort? Kort, ja. Selvom det er ikke min stærke side, når der begynder at være noget, der interesserer mig. Men jeg vil gerne i forlængelse af det, du siger, sige tusind tak først, fordi jeg er blevet valgt selvfølgelig. Og så sige, at det betyder naturligvis meget for mig, fordi det er en mulighed for at fortsætte det arbejde, jeg har gjort. Med at ikke bare spille blokfløjte og skabe nye værker, men også mere og mere være klar over at gøre opmærksom på, hvad klassisk musik kan gøre for mennesker og for samvær og for enhed i et rum. Det er jeg blevet mere og mere bevidst om, og det var en fornemmelse, jeg havde allerede, da jeg spillede første gang, da jeg var 5 her i Aalborg for øvrigt. Og den fornemmelse har ikke forladt mig siden, så jeg har ikke udviklet mig særlig meget, må jeg sige. Nå, okay. Og så er der en anden ting, der også er vigtig for mig, det er at spille vortidsmusik. Altså den musik, der bliver komponeret i dag, som er
klassisk om et stykke tid, men som har mindst lige så stor gennemslagskraft i folks sind, hvis bare døren bliver åbnet til den på den rigtige måde. Hvis man sørger for, at de rigtige betingelser er til stede, så kan alle mennesker forstå det med det samme. Og det gælder alle mennesker, også dem, der ikke normalt hører klassisk musik. Hvis man åbner døren til klassisk musik for dem på en helt bestemt måde, så kan alle forstå det med det samme. Og det er egentlig, hvad der betyder mest for mig. Og det er i hvert fald... der har jeg en fordel i at spille blokfløjte, fordi det er et instrument, folk ikke har nogen fordomme omkring. Altså ikke med at de... Ikke på den måde i hvert fald. Nej. Og du kan i hvert fald åbne døren for rigtig mange mennesker. Yeah. Men det her med, at du stod jo så i Aalborg, så ringen sluttes på en måde her, fordi det startede her, yeah, da du var bare 5 år gammel. Jeg var 5 år. Ja, der spillede jeg i Aalborghallen til en musikkonkurrence. Det er min første offentlige optræden. Og min første musiklærer havde jeg også her. Og min første orkesterkoncert, som jeg husker at have hørt, det var også med, dengang hed det Aalborg Byorkester. Og din far, jeg har rigtig mange minder. Min far sad i orkestret og spillede, ja, dengang. Jeg vil for øvrigt gerne sige tusind tak også til orkestret for nogle fantastiske prøvedage og en opførelse i dag. Ja. Så... Hvor er det dejligt. Michala Petri, tillykke med prisen, og så ved jeg, at du har et lille ekstra nummer til os. Ja, hvis jeg nu kan finde min fløjte. Jeg tror, der er en, der har været ude og hente den. Ja, tusind tak. Ej, hvor er det godt. Jamen, det glæder vi os til. Jeg tager den her, det kan du love mig for. Og med det, der vil jeg, Stine Rosengren, sige mange tak for i aften. Tak til alle jer, der var med os her i salen i Musikkens Hus. Tak til alle P2-lytterne. Tak til jer, der så med helt til den bedre gode ende på vores live-streaming. Det er nemlig muligt, at Limfjorden kaster musikken ind over målen, ind på Musikkens Plads, ind i Musikhuset her til os. Men i aften, der har vi sørmende også kastet musikken tilbage her fra scenen i Musikhuset, i Musikkens Hus, hen over Musikkens Plads og direkte ud i Limfjorden, ud til hele Danmark. Michala Petri, scenen er din, og tak for i aften. Og nu hvor vi har hørt så meget forskelligt i aften, tænker jeg, at vi går tilbage til det helt enkle, og jeg spiller noget af det første, der er nedskrevet for blokfløjte. Van Eyck, variationer over en børnesang. Hvad skal vi lave om aftenen, hedder den. Og den er skrevet i 1500-tallet. Thank you.
Og med en lille fløjte holdt Michala Petri hele salen her i Musikkens Hus i åndeløs spænding. Der var ikke nogen, der overhovedet pustede eller gjorde noget som helst, raslede med noget. Michala Petri, årets P2-kunstner her, sagde hun tak med dette ekstra nummer, Jakob van Eyck. En masse korte variationssatser, så lejende lidt sat ud, men hold op, hvor det er imponerende, at det kan lade sig gøre at få fingrene til at flytte sig så hurtigt. Michala Petri, årets P2-kunstner, som her i andel af koncerten har spillet 2 koncerter. Vi hørte Bach, dobbeltkoncert i C-mol, hvor hun spillede sammen med alternerende koncertmester i Aalborg Symfoniorkester, Veselin Demirev, og så var det Aalborg Symfoniorkester, der spillet igennem hele aftenen. Det er bifald her, der lyder nu til orkestret for at rejse sig op. Det blev en god og lang aften, hvor der blev delt priser ud på P2-prisen. 8 kategorier, og så her til sidst hørte vi altså årets P2-kunstner. Og nu er Michala inde igen her på scenen og bukker. Og hilser også lige på aftens dirigent, Michala Græs, som nu også lige beder orkestret om at rejse sig og modtage deres andel af bifaldet. Det er, hvad vi har i aften. Koncerten har vi sendt direkte fra Aalborg. Den er blevet streamet, og hvis du nu har lyst til at se, eller lytte til koncerten, så bliver den genudsendt på søndag 12.15 på P2. Og jeg hedder Mette Greifenberg, og her ved min side har det været tekniker Søren Krabbe, og for musikkens transmission og optagelse, der har vi haft musiktekniker Knud Esmark og driftstekniker Niels Flensted og musikproducer Eskil Vinding. Og på scenen var det Stine Rosengren, der præsenterede. Der kommer Natsværmeren her om lidt. Vi er lænelse forsinket, men inden da, der er det Aalborg Symfoniorkester, du kan høre her i en koncert for horn og orkester af Søren Elbæk. Og med første solohornist i orkestret, Erik Sandberg, der spiller.